Radio 2049 sidder Danmarks engang skarpeste komiker. Forvirret, fed og forkalket. Hvem fanden tror du egentlig, du er? Er du ikke klar over, hvem jeg var? Af for satan. Skide grønskollinger. Fremtid nu. Jan Gindbergs nye stand-up show. Info og billetter på fremtid.nu. Er det så nu, vi skal tale politik?